Morten, en helt bog om Silkeborg IF's historie. Hvad siger du egentlig til sådan en bog? Det er jo det, man gør som en så stor forening, når man fylder 100 år. Så jeg siger, at jeg glæder mig til at læse den. Men selvfølgelig skulle man jo udgive sådan en bog i Silkeborg IF. Hvad glæder du dig mest til at læse i den? Skal jeg være ærlig? Jeg glæder mig mest til at læse afsnittet om mesterskabet i 94. Du kan også høre på talerne, at det er jo rigtig meget det, som folk associerer med SIF, når man tænker på sådan det allerbedste, der er sket for klubben. Der er mange, der forbinder dig, hver gang de siger dit navn med Silkeborg IF. Og du spiller garanteret også en rimelig stor rolle i bogen omkring og i afsnittet omkring mesterskabet. Hvordan er det egentlig at være en del af en stor del af Silkeborgs historie? På sådan en dag som i dag må man godt stå og være en lille smule stolt. Og det er da dejligt at blive mindet om de gode gamle dage. Og jeg bliver også glad, når jeg ser, at der kommer et billede op på skærmen, hvor jeg står og fejrer mesterskabet med mine holdkammerater. Så det vil jeg gerne vedkende mig, at det er en speciel ting, og det er også derfor, at jeg kører herud i dag, for jeg synes, at det vil jeg gerne være med til at markere, og jeg vil gerne være med til at fejre det her 100-års jubilæum.